gennemgående trend i området er bukserne hvide. En trend med rødder i 1970'ernes populære kassebukser, der er blomstret op i en ny udformning, der kan varieres i det uendelige. Jeg har købt mine bukser i H&M. Jeg synes, de er rigtig fede, og man kan bruge dem til rigtig mange ting. Man kan dress dem op med nogle høje sko og en fin top, og så bruge dem om aftenen, eller man kan tage dem på med nogle sneakers, og så bruge dem i løbet af dagen. Jeg bliver rigtig meget inspireret af dem, som går på gaden i København. Jeg synes, københavnerne har rigtig god stil. Jeg kender rigtig mange, som har samme slags bukser. Måske ikke den lange version, men de korte er der også rigtig mange, der har. Jeg har købt mine bukser i Ilum fra et brand, der hedder Made in Heaven. Jeg har købt dem, fordi at jeg synes, man får en super flot figur i flere jeans. Jeg får min inspiration fra mine venner, og Instagram synes jeg også er rigtig et godt platform til at få inspiration fra. Det er helt sikkert noget, som begynder at fylde mere og mere rundt omkring i verden, og noget, man sådan begynder at lægge lidt mere mærke til. Det, jeg lægger mest vægt på, er, at de kan bruges til mange forskellige ting, og det er tidsløst, så jeg ikke skal købe nyt tøj hele tiden. Det er en god gade, hvor der er masser af trafik igennem. Der kører mange cykler igennem her, så Nørrebro er jo bare, synes jeg, det mest spændende område i København lige for tiden. Sådan rent udviklingsmæssigt i hvert fald.